Først kommer musen, så kommer katten, og så kommer hunden jo. Den kommer. Hej YouTube, I kan ikke se mig. Men det er mit storbræt, der spiller. Hvorfor? Og Mark vil gerne prøve at spille. Ej, Mark. Mark er kun hjemme hos mig, fordi at hans mors bil skal lave, så det ikke sådan. Jo. Hans mors mosters, onkels, fætter, fars, Veninde. ja, søns, Bilras søn. ja, bedstemors skulle laves. I glemmer lige en ven. Det var jeg en ven. Det var noget med en ven også. Ja, og så Kenneth. Og så det var Kenneths familie. Ja. Og Janet. Det ved jeg ikke. Ja. Den pistol med scope på. Nå, men hej. Det bliver altså langt nu. Skulle vi lige så sådan der.